Sulten ligger bag os. Forude venter vin, kvinder og sang. Æreskøbing har det i charme, som Marstal har i kontanter. Toppede brosten og licensfri nypudsede gadespejle møder trianglen. Henne om hjørnet, yderst Momolen, i C-dur ved Hr. Møllers Netto. Men ak, musik og livsglæde er ikke velkommen på Nettos parkeringsplads. Rutebilen vises vintervejen af Netto-chefen. Vi må finde et andet sted at møde vælgerne. Stakkels Netto, stakkels Triangel, stakkels Dirgolo. Men på Arabo er vi velkomne. Her hos Astrid og Johan bor livsglæden. Her er der mentalt højt til loftet. Her er der sang og musik i stamgæsterne. Snart sidder Lars Peter i saksen. Og så spiller vi både rødt og grønt. Arabos gæster kom til musikalsk vælgermøde. Trianglen fik set en ny verden. Tørsten blev slukket, og valgløfterne holdt. Ikke et ord om politik, og slet ikke noget om færgerne på Ærø. Der er pli i en rutebil, selvom den er på afveje.